Hej, en lille hurtig test af Alcatel One Touch Idle. Det er en lidt over midrange telefon, 1 GHz dual core. Den har en 4,7 IPS skærm. Den har et 8 megapixels kamera og kører Android 4.1. Telefonen har Alcatels egen brugergrænseflade på, og det er jo som det altid er med brugergrænseflader, at det er afhængigt af hvad man kan lide, om det er noget man kan vende sig til eller ej. Det der adskiller One Touch Idle fra mængden er, at det er en dual SIM telefon. Der er plads til et SIM-kort her og her. Det vil sige, at hvis man har et job, hvor man har brug for en arbejdstelefon, har man mulighed for at have begge SIM-kort i den samme telefon, så man kun skal have en telefon, selvom man har 2 numre. Man kan se inde i indstillingerne, så er der noget, der hedder SIM Management. Herinde kan man slå det enkelte SIM-kort til og fra. Eksempelvis når man kommer hjem, slår man arbejdstelefonen fra, hvis man ikke har lyst til at få arbejdsopkald. Eller på arbejde slår man privatnummeret fra, hvis man ikke har lyst til at modtage privatopkald. Som sagt, begge SIM-kort er aktive, begge telefonnumre er aktive, så hvis der kommer et opkald ind på et af dem, og de begge to er slået til, så går det bare ind, og man kan se, hvem det kommer fra, ud fra den farve, man har defineret. Man kan selvfølgelig også vælge at give dem navne, der er mere sigende end Telmor 1 og Telmor 2. Det man så skal definere, det er, hvad man ringer ud fra og sms'er fra og bruger som data connection, og det kan man simpelthen ændre fra den enkelte ting. Se her, der står opkald, der står videokald, der står sms'er, og der står data, mobildata, og det kan man simpelthen gå ind og sætte hver for sig, hver for et af kortene, man har lyst til, det skal være. På den måde kan man også skifte, så når man er på arbejde, er det arbejdstelefonen, man ringer og sms'er og bruger som data connection, når man så går hjem igen, så er det den private telefon. Man kan også se, når man går ind på telefonen, skal lave et opkald, kommer til, det var den anden telefon, jeg skulle ringe fra, kan man bare gå ind og ændre her. Så alt i alt synes jeg, det er meget let at arbejde med det dual SIM, og der er i hvert fald sket meget, siden jeg sidst prøvede det for 6 år siden. Selve telefonen kører flydende med Android 4.1, men det er altid svært at vurdere, før man smækker noget på, der virkelig trækker kræfter. Jeg har ikke haft problemer med det, jeg har leget med den her, men det er ikke en top-telefon processorstørrelsesmæssigt. Men I kan se her. Lige prøver at åbne et par vinduer. Så kører den meget flydende med Chrome og et par vinduer åbne. Kameraet har en lidt sjov funktion, som jeg lige ville vise her. Hvad der ikke er normalt ved smartphones, det er, at den har hurtig udløser. Så hvis man holder volumen op-knappen ned, mens man er i kamera, kan man faktisk tage billeder forholdsvis hurtigt. Ikke så hurtigt som det lyder, men stadigvæk 4 billeder i løbet af det korte tidsrum, jeg tog dem ind. Det bliver sandsynligvis noget mere sløret i fart. Det har jeg ikke haft mulighed for at prøve endnu. Der er selvfølgelig også både kamera, der vender væk, og så er der det, der vender mod ens selv. Der har vi mig. Hej så. Som I kan se, er
tilbage-knappen, hjem-knappen og sidst brugte apps-knappen, de bliver usynlige. Og det kræver altså lidt tilvænning, at man ikke kan se dem, når man er inde i en app, så man lige skal vide, hvor man skal trykke henne. Det er egentlig noget af det, der har generet mig mest. Når man så trykker på dem, så kommer de frem, så man kan se dem tydeligere. Rent størrelsesmæssigt, det er jo en 4:7 skærm, så det er jo ikke en mini-telefon. Men sammenlignet her med Nexus 4, det er stort set samme størrelse. Nexus 4 er lidt mere afrundet i hjørnerne, men det er også den eneste størrelsesforskel, der er. Og fra siden kan I se, at den er meget tynd. 7,9 mm. Overordnet set var det en telefon, jeg kunne finde på at købe. Ja, helt klart. Hvis jeg havde behovet for at have en arbejds- og en privat telefon, så ville det helt klart være en valgmulighed.